Hej og velkommen til denne første podcast. Vi har glædet os utrolig meget til at få lov til at besøge Charlotte Plovstrup, som der er ejer og founder af CVO. Jeg sidder sammen med Thomas. Hej Thomas. Hej. Virkelig glædet mig til at lave det her sammen med dig. Jeg er virkelig glad for. Men Thomas, det er jo noget med vin, og det er jo noget med noget. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg må hellere lige komme videre med det her. Yes, jeg har taget sådan en små legendarisk sag med her. Det er fra Toscana. Lækkert. Ja, det kan. Ja, jeg mener selv, at nogle af de bedste vine i verden, de er dernede fra. Og der var i den oprindelige, eller de oprindelige 4 DOCG'er, Denominazione d'Origine Controllata e Garantita, som italienerne jo kaldte den. Der var 2 fra Piemonte, Barolo og Barbaresco, det er jo klassiske vine, ikke? Og så var der dels Brunello di Montalcino, som alle, der interesserer sig for vin, også kender. Og så Vino Nobile di Montepulciano, som er knap så kendt faktisk, selvom det er blandt de der 4 oprindelige. Nu vel, det bedste firma i min optik er Avignonesi. Eller det bedste, det er i hvert fald de bedste vine fra Montepulciano, jeg har smagt nogensinde, de har været lavet af Avignonesi firmaet. Og tilbage i tiden, hvor man snakkede om Super Toscana og alle de her deklassificerede vine, der var det, altså nu skal man så passe på med, altså det har ligget i min bevidsthed lige så længe jeg har arbejdet med det her, at Desiderio var den første rene Merlot. Første årgang 1989, og det er på trods af min ret grundige aversion mod Merlot. Vi får lige besøg, tror jeg. Vi er tilbage. Thomas, du var ved at sige. Hvad var du egentlig ved at sige, Thomas? Ja, hvad fanden var det egentlig? Jo, altså, men Desiderio, som i øvrigt er, og der er jo en eller anden det er et smukt udtryk for italiensk kultur, ikke? Fordi den er opkaldt efter en avlstyr på 1600 kilo, som simpelthen var legendarisk i området. Og hvis man tager ned til, skal have en bistecca fiorentina nede i Firenze, ikke? Så er det hvide Chianino-kvæg, den skal laves af, hvis man sådan virkelig helt holder sig efter bogen, ikke? Og det var, den har været ophavstyr til rigtig, rigtig mange bisteccaer gennem tiden, ikke? Og på en eller anden måde er der også, og det ved jeg jo faktisk ikke, hvor meget symbolik der er i det, ikke? Men Merlot er jo netop både kendt og berygtet, måske navnligt berygtet. Altså jeg er jo sådan en, som er en relativt konsekvent hader af Merlot, sådan generelt udtrykt. Og skal man jo huske, at der altid er undtagelser for reglen, ikke? Yeah. Og det er der. Nogle af de smukkeste vine, jeg har smagt i mit liv, har der også enten været meget højt indhold af Merlot, eller faktisk også ren Merlot. Men det er altså simpelthen en legenden. Jeg mener, det var den første Super Toscana på ren Merlot tilbage i 89. Og helt ærligt. Den er bare lækker. Ja, ikke, det smager kraftigt. Ja, den er virkelig god. Det må vi bare sige. Ja, hold da op. Men i og med, det er det første program, det her, og i og med, det er et pilotprogram, så har du ikke fået spørgsmålene, Charlotte. Nej, det har jeg ikke. Så derfor så får du dem lidt på bagkant her. Ja. Fordi det er jo ikke tilfældigt, at Thomas har valgt lige nøjagtigt den vin der. Nå. For selvom den er oppe top of the pop, så ligger der jo nogle tanker bagved, hvorfor vi sidder med den i glasset. Ja. Ja. Og der har vi jo lavet nogle spørgsmål, som vi selv synes er virkelig gode. Ja, det må vi så se, om de er. Så Thomas, kan du ikke stille de spørgsmål? Og så se om og du må godt sætte en telefon frem, hvis du ikke kan huske det. Ja, det kan jeg sagtens. Så prøv lige at se og lige at tykke på, om du kan svare på dem. Altså, Ja, de er svære. De er svære. Det kan vi godt sige. Ja. Der er jo ikke noget, der er nemt her. Nej, selvfølgelig. Selvom man er fri, så behøver det ikke at være let. Ja. Så, Og du skal huske, det er jo ikke bare en filosof,
du snakker med, og som det er jo ovenikøbet en filosof, der er kæreste med en sociolog. Så derfor er der jo virkelig mange lag i det her. Ja, det kan første spørgsmål er meget, meget enkelt. Ja. Er en mælkebøtte smuk? Okay, altså, det var måske ikke lige sådan et spørgsmål, jeg havde regnet med. Nej, det regnede jeg heller ikke med, du nej, ved. altså nogen vil jo sige, at det er en smuk blomst, hvor andre de vil mene, at det er et stykke ukrudt. Mm-hmm. Men altså rent personligt, nej, jeg synes måske ikke, den er vældig flot. Okay. Ja, godt. Ja. Ja. Men, også fordi, at altså, den griser. Ja. Ikke? Ja. Den lugter. Det smager godt. Jamen det kan så godt være, men den lugter. Ja. Jo, altså når man plukker den, altså alt det her mælk, der løber ud af den. Jeg synes faktisk ikke, den er charmerende. Okay. Jeg tror, jeg er typen, der synes, det er et stykke ukrudt. Ja. Ja. Ja, godt. Jamen det er jo sådan set meget, altså det er jo i hvert fald dejligt, at det ikke bare er et ja eller et nej. Ja. Så vi jo også ville fortælle en hel del om, hvordan, og det havde jeg heller ikke regnet med, at du bare ville sige bang bang. Nej. Eller, men netop, at der er jo forskellige, du kan med det samme se, at der er nogle forskellige lag i det her. Det må man sige. Og så vil jeg jo, jeg har snydt lidt, fordi jeg kender lidt til din smag i forhold til ja, det gør du nemlig. Ja, det gør jeg, ikke? Ja. Men ellers så er der 3 musikværker, eventuelt albums, eller 3 stykker musik, og du må godt vælge omfattende, eller bare en enkelt sang, eller hvad det nu ellers måtte være, som har betydet noget særligt for dig. Ja. Ja. Der er specielt et nummer, som betyder alt i verden for mig. Ja. Og det er faktisk, og det kommer måske lidt bag på nogen, for jeg er jo egentlig måske lidt en poptøs, når det kommer til musik. Men jeg har et nummer, som minder mig ufattelig meget om min far. Ja. Og det er den, der hedder Brother in Arms. Ja. Wow. Jeg elsker den. Ja. Okay. Og det er number one. Jeg bliver glad, når jeg hører den. Jeg bliver ked af det. Det er alle følelser, der kommer op i mig. Og det er der ikke mange sådan musikstykker, der gør. Nej. Men den her, den minder mig bare om min far på godt og ondt. Ja. Så når man er i godt humør, jamen, så er det alle de gode ting. Ja. Hvis man lige er nede, og man hører den, jamen, så bliver man ked af det. Ja. Altså, jeg kan huske, jeg hørte den, og jeg havde ikke hørt den i mange, mange år. Og tårerne begyndte bare at løbe ned ad kinderne af mig, da jeg hørte den. Fordi det var bare min far på en eller anden måde. Ja. Og det er den sang, der betyder allermest for mig. Så din far holdt meget af Dire Straits, kan jeg regne ud? Han elskede det. Ja. Ja. Han spillede jo selv guitar. Okay, og spillede måske også lige frem spillede i band også. Wow. Ja, så vi har jo haft det hele livet med os, det her med musikken. Ja. Og den betyder bare noget. Hold da kæft, wow, fedt. Og så har jeg faktisk også et nummer, som har fulgt mig igennem hele mit liv, fra første gang jeg hørte den. Og det er B.B. King, Stand By Me. Ja. Det er okay, det er du rykker nogle gode ting ud af det skal du lige have. Der er ikke meget barbecue her. Nej, ikke lige dem her. Altså, jeg kan jo godt lide at høre pop, men det er mere sådan det her, så går man og gør rent og så videre, og så er det popmusik, man trækker frem. Ja. Yes. Men hvis det er nogen, der har noget betydning, så er det noget helt andet. Ja. Det er det. Ja. Så jeg tror, det er nok de 2 sange, der har betydet mest for mig. Wow. Altså, det giver jo i hvert fald fuldstændig mening. Dels i forhold til vinen jo, som jo så også dels i forhold til det, jeg kender til, hvad du godt kan lide. Fordi jeg synes jo netop, Brothers in Arms navnlig rummer både skønheden og det, der er på en eller anden måde, skal man sige, næsten objektivt lækkert at høre. Altså, det var jo virkelig Mark Knopfler, kunne virkelig sætte lyd sammen. Det må man bare sige. Edderknusme, ikke? Ja. Men der er også en enorm lidelse og smerte. Og det er jo mol, så det står efter. Det er jo virkelig, det er jo dystert og vemodigt og så videre. Ja. Og det er rigtig meget. Det, som jeg egentlig tit har undret over, jamen, det er fordi, at der er i hvert fald din smag i vin er i hvert fald ikke poptøsagtig. Nej, det er den ikke. Fordi der er, du sætter meget, meget pris på modstanden. Det gør jeg. Det, der er svært, hvor mange vil sige, hvis de sidder med de store italienere, er typisk kendetegn ved det. Det er jo endnu værre Barolo og Barbaresco, men det der garvesyre, det er jo ikke, det kalder vi det. Tanniderne, bitterstofferne, det her som nogle gange
får en til at ligne en hønserød i munden, ikke? Altså, hvor man virkelig kan mærke, altså har fornemmelsen, at man prøver at spise en mursten i stedet for, ikke? Ja. Det er egentlig lidt usædvanligt, at folk elsker det. Nå, og det gør jeg jo. Ja. Altså, præcis. Og så der er en eller anden, altså, ja. Det giver fuldstændig mening, selvom jeg godt kan se, at der selvfølgelig også er noget med noget rent, din far, og næsten, man kunne sige, uanset hvad, så vil det være en mindelse. Men der er noget i den der kontrast mellem det smertefyldte og det smukke, det er der, som netop er i, som jeg også synes er i den her video. Ja, præcis. Ja. Og man kan jo sige mange ting, men hele livet er jo på en eller anden måde, altså de her op- og nedture, der er jo ingenting, der kører efter en snor hele tiden. Nedtur, ikke? Ja. Altså, så har du heller ikke nogen optur. Det har man ikke. Man er jo nødt til nogle gange at komme ned i de der dale der, for ligesom at prissætte, når vi ligesom kommer op igen, og ligesom kan trække luft og kigge ud i horisonten og sådan noget, ikke? Altså. Og jeg tror også, at det er meget livet som selvstændig. Det er det her med, altså det er jo i bølger. Så kommer succesen, og man vælter rundt i den, og så kommer nedturene, det er smerte, det gør ondt, og altså det er jo hele tiden sådan, det kører, når man er selvstændig. Og det er det jo også personligt på mange måder. Ja, jamen altså, der kommer jo hele tiden de her bølger, ikke? Jamen, og det er sundt. Det er det. Altså, universet, multiverset er jo en stor puls på en eller anden måde. Det er det bare. Hjerteslag og så videre, åndedrag og så videre, alt det her, ikke? Ja. Og relationerne i virkeligheden. Også det her, det relative i det. Ikke bare, altså nu det her med nu nævnte jeg mol og dur, ikke? Og det i princippet har C-dur og A-mol, de nøjagtigt samme toner. Og det er først når vi, som Sting han sagde, ikke? Han sagde, en akkord er først en akkord, når bassen er gået i gang, ikke? Det er først når man får forankringen i, hvor er det, hvad er udgangspunktet, så er det en glad, eller ved et andet udgangspunkt, så er det en trist melodi, ikke? Det er det nemlig. Så, det er stemningen, der er med til at bestemme, om det er trist eller det ikke er trist. Det er det bare. Man bliver nødt til at være trist en gang, for at kunne mærke glæden ordentligt. Altså, hvis tingene kun går opad for en, jamen så prøver man jo ikke modstand, og det er jo det, der gør en stærkere som menneske. Sådan er det bare. Og jeg må også indrømme, at jeg har sådan et eller andet med musik. Jeg tror, at eller kunst i det hele taget, der hvor vi oplever et eller andet, og græder af lettelse, eller glæde, eller lindring, så er det fordi, vi læser noget, eller hører noget, eller, og det er jo det besynderlige ved, at en vin kan være transformeret, eller den kan bære et menneskes aftryk. Og så besynderligt er det jo ikke, fordi det er jo mennesker, der går og laver valg hen over en lang periode, og siger, det er det her, og hver gang man står med en korsvej, siger, det her vælger jeg. Så det er et menneskeligt udtryk, når man har en stor vin. Og jeg tror navnlig, at der hvor vi har behov for kunsten, de sørgmodige vine, de alvorlige, den molden i musikken, det er når vi er triste. Det er navnlig der vi får lindringen. Det er det. Over at Gud, og det gælder både musik også, og vinen, ikke? Det gælder jo alt egentlig. Ja, det gør det altså. Men jeg er glad for, at du ikke sagde, at jeg var tyren. Jeg var ved at blive sådan lidt bekymret. Altså, du er jo en... udefra set, så er du en fanden i folk, ikke? Altså, der er ikke nogen, som der skal stoppe dig. Nej. Uanset hvad der bliver sat foran dig, så prøver du i hvert fald at bryde igennem. Ja. Sådan ser du ud af til lidt. Og det er også det, du er kendt for. At don't miss med With the pink lady. Ja, præcis. Netop det her. Altså, hvis I tog det her glas, fordi der er noget bulldozer, altså styrke, råstyrke, som der også er en melon. Men du er jo, hvis bare din fysiske fremtoning, der er du jo ikke en, der kommer og vejer 150 kilo og muskuløs og så videre. Nej. Så du rummer jo ovenikøbet den kontrast i dig selv. Finesse, ikke? Altså. Ja. Og det er der, hvor hvis ikke den her melon var holdt i ave af bitterstofferne, af syren, af alt det andet, så ville den fandme godt nok være kedelig. Ja, det ville den godt nok. Skål på det. Skål.
Kæft, det dufter godt, altså. Den er lækker. Øj, den er god. Men Charlotte, når du så kommer hjem, sidder vi jo i din dejlige stue. Ja. Inde midt i Aalborg. Ja. Og du smider skoene. Hvem er Charlotte egentlig så? Jamen i bund og grund så er jeg jo egentlig et meget privat menneske, som nyder at være sammen med min familie og mine gode venner. Og gerne sådan hen over en flaske bobler jo. Bobler må altid gerne være en del af det. Men jeg er jo egentlig bare sådan meget privat. Jeg er jo ikke en, som render til en masse ting. Jeg er sammen med gode veninder og venner og hygger mig med dem. Laver noget lækkert mad og drikker et godt glas. Ja. Det er faktisk meget simpelt. Jeg har også brug for med den her travle hverdag at lade op. Mm-hmm. Jeg bliver nødt til at have mennesker omkring mig, som giver mig energi og ikke dræner mig for energi, fordi jeg har virkelig en hektisk hverdag. Ja. Så det her med at kan komme hjem, tænde for noget godt musik eller se en god film, det er også rigtig vigtigt. Ja. Det er det. Men I sidder jo ikke bare, det er jo sådan i tavse, og så laver noget mad og sidder og spiser og drikker bobler og sådan noget. I sidder og snakker, ikke? Ja, det gør vi. Jeg er jo ikke den stille type. Det er jeg jo ikke. Jeg er jo sådan et sludderchatol. Det er jeg. Ja, for fanden. Det er jeg. Så selvfølgelig, de mennesker, jeg har omkring mig, vi snakker, vi griner, vi har det sjovt og hygger os. Det er jo ikke fordi, vi sidder der og bare tænker, hvad skal vi så snakke om? Det gør vi absolut ikke. Men det er jo noget med, at du er også en lille smule introvert. Ja, det er jeg faktisk også. Det skulle man jo ikke lige tro. Nej, det er faktisk rigtigt. Det her, de sociale kompetencer, kan man sige, dem har jeg tillært mig. Ja. Og det er egentlig kommet, de har udviklet sig rigtig meget i den tid, jeg har været selvstændig. Fordi jeg har været nødsaget til at dyrke netværk. Jeg har været nødsaget til at ud og sælge de her løsninger, som vi nu har. Og det har jo gjort, at jeg har tillært mig det. Og det gør faktisk også, at jeg tror sådan, hvis jeg kigger på mig selv i dag, dem, der har kendt mig de sidste 25 år, de vil jo sige, at jeg har rykket mig. Spørg mig nu min eksmand, så vil han jo sige, at det er jo lige før, du er mere social, end jeg er nu. og det er ligesom, at det begynder at tippe en smule, men det er noget, der er kommet med jobbet. Men jeg har stor behov for at lade batterierne herhjemme. Også bare være i mit eget selskab, læse en god bog. Det er ikke så tit, jeg har tid til, men jeg kan godt lide det. Det er bare koble af og være i mig selv. Når man gætter på, du går ikke ned i gaden og sidder et sted, hvor man ikke kan høre, hvad der bliver snakket om. Det kommer ikke til at ske. Nej. Jeg kan godt lide at gå ned og få et glas ned på vinbaren. Ja. Men det er jo også et sted, hvor man kan hygge sig, man kan snakke, og man kan grine og alt det her. Men at komme med Jomfru Anegade, ej tak. Jeg bliver nødt til at indrømme, at jeg har da haft en periode i mit liv, hvor jeg kom enormt meget. Det passede lige med, at det fri fra arbejde, og så lå det lige på vej hjem. Ja, det er jo også smart, men det var altid et lille apotek, jeg så gik ind på, trods alt. Jeg havde at være de andre steder. Præcis. Fordi musikken var trods alt lige dernede, hvor man rent faktisk kunne høre, hvad naboen sagde. Ikke? Ja. Præcis. Så det andet var jo på en eller anden måde, okay, hvis jeg var meget resultatorienteret, ikke? Det gælder om at skråle alkohol indenbords. Så er det jo fint, så er det okay, så sidder man i hver sin boble. Men jeg har altid følt mig virkelig sådan fremmedgjort. Jeg kunne virkelig være... jeg kunne faktisk have det sådan, og nu kommer jeg jo til at snakke om mig, men jeg kunne faktisk have det sådan, at når jeg sad der og drak, og føles, at det bare var en stor par 100 mennesker, som var hver for sig, selvom de var i samme rum, så blev jeg så trist, at jeg blev nødt til at drikke mere. Ja, og det er jo altså heller ikke godt, vel? Nej. Men det er jo også rigtigt. Det er jo meget overfladisk på en eller anden måde, og du kan ikke tale med hinanden, når du kommer de steder. Men det har jo aldrig sådan været den der gå i bypigen. Det har jeg aldrig været. Jeg har altid haft store ambitioner. Gået målrettet efter de ting, jeg gerne ville i mit liv. Så jeg har aldrig egentlig brugt tiden på at gå i byen. Okay. Ja. Store ambitioner. Jeg har altid ville noget med mit liv, arbejdsmæssigt. Ja, okay. Ja. Og det har været helt fra jeg var ganske ung. Prøv lige at tage os tilbage til
Charlotte 10 år, hvis vi det var sørme langt. Altså, dengang, at du ligesom fandt ud af, hvis man tog sig selv sammen, så kunne man opnå et eller andet, kan man sige. Jamen, det fandt jeg egentlig relativt hurtigt ud af, det her med, at det er, at man skal kæmpe hårdt for det, man gerne vil. Og jeg tror allerede i en alder af 16 år, der vidste jeg, at jeg ville være advokat. Det var, that's it, jeg skal være advokat. Det kom så ikke til at ske. Jeg stod ind i min eksmand, og det er mange år at studere og alt det her, så jeg ændrer egentlig i planerne. Og så kommer jeg egentlig på kontor, og finder også ud af der, hvis jeg giver mig lige lidt ekstra end alle andre, så kan jeg godt nå lidt længere. Og det gjorde jeg allerede. Altså, jeg var altid den første, der kom, da jeg var i lære, og den sidste, der gik. Og sådan har det jo egentlig været meget igennem hele mit arbejdsliv. Og det er jo også det, der har båret resultater. Altså, det er jo det, jeg lever af i dag. Jeg vil da måske ønske, når jeg kigger lidt tilbage, at jeg også havde stoppet op, og havde haft måske lidt mere balance, og brugt mere tid på mig selv og min fritid. Det vil sige, det er noget, der er kommet til mig med alderen. At man finder ud af, at det kan jo også godt noget. At alting ikke er arbejde. Men du har ikke været den der teenager, som gik i byen og delte en flaske pisson og en flaske vodka. Pisson og bonge. Nej, lige præcis. Det har jeg faktisk aldrig prøvet. Altså, nej, det har aldrig. Du har altid. Kommer det hjemmefra? Var det... Nej, altså min far, han havde også et godt job og rejste meget og var meget ambitiøs karrieremæssigt. Men min mor var jo kunstner, gik derhjemme og sørgede for, at der var nybagte boller, og alle gadens børn, de kom ind og legede og spiste de her kage og boller, og hun var jo ligeglad med, om der var støv i krogene og sådan noget, fordi der skulle bare være plads til alle. Så det er ikke fordi, at jeg kommer fra nogen, der har haft, altså jeg er ikke blevet flasket op med, at der har været stillet krav til, hvad jeg ville. Det eneste krav, der har været, det er, du skal være lykkelig. Du skal lave noget, der gør dig glad, og noget, som du trives i, og så bestemmer du selv, hvad det er. Så det er ikke fordi, det er små, hårde, vanskelige kår, at du har tænkt, okay, det vil jeg aldrig sidde i, derfor vil jeg simpelthen knokle, og jeg vil have 12, eller hvad den hed dengang, 13 måske. Nej, aldrig. Altså det var, når alle andre gik i byen på handelsskolen, så sad jeg derhjemme og lavede lektier. Altså, selvom du havde nogle forældre, som ikke tvang dig til det? Ja. Jeg er flabbergastet. Det er wow, fantastisk. Ja. Så jeg har jo ikke lavet alle de der vilde udskejelser. Det har jeg også, men det var meget tidligere. Altså, det startede lidt før. Men slet ikke på samme måde som andre. Altså på handelsskolen, det var sådan, jamen, skal du ikke med-agtig? Nej, jeg flyttede jo hjemmefra, da jeg var 17 år. Og jeg havde jo nogle omkostninger, der skulle betales. Jeg blev nødt til at have et job for at betale regningerne og alt det her. Så jeg har ikke haft det der vilde teenage-liv. Det har jeg ikke. Så du havde et vildt liv, før du blev teenager? Ja, det havde jeg. Er det rigtigt? Ja, det havde jeg. Må man spørge med det? Fra 13 til 16, tænker jeg. Der peakede du. Ja, der peakede jeg. Ja, og der festede jeg. Det gjorde jeg. Og det, altså, men det var jo halvfester og sådan noget, man gik til dengang. Men jo, der festede jeg. Og da jeg blev 16, så stoppede det. Var det så med sprudt ude i buskene? Okay. Det der lige med at hælde shatter, ikke fra barskabet derhjemme, ikke? Altså, fylde op med vand og sådan noget. Der har jeg også været hoppet ud af vinduet og alt det her, for at skulle til en fest. Og så jeg har jo haft det. Det var bare meget tidligt. Så jeg ikke haft det der liv inde i Jomfru Anegade, som mange andre de har haft. Det har jeg aldrig haft. Hvornår, nu når vi sidder med et glas vin, hvornår fik du så det første glas vin? Altså sådan... Ja, det er et godt spørgsmål. Altså jeg vil næsten... Eller jeg vil hellere spørge på en anden måde. Hvornår tænkte du, det smager egentlig meget godt? Ja. Jamen jeg tror faktisk, at det er Thomas. At det er... Jeg tror faktisk... Jeg havde for den på fornemmelsen. Okay. Og jeg kan nemlig godt huske på et tidspunkt, at der gik jeg ned og sagde til Thomas, at jeg skal have et par gode flasker. Og jeg tror ikke helt, Thomas og min verden for gode flasker var helt det samme. Fordi det var ude på Weber, kan jeg. Det var det nemlig. Ja. Det var det nemlig. Og der, vi havde jo små børn og alt det her. Vi har sikkert bare købt noget billig papvin dengang. Det kunne jeg forestille mig. Og så havde vi jo været til noget vinsmagning og tænkt,
det er altså lidt bedre end papvin det her, ikke? Faktisk noget bedre. Og jeg går ned til Thomas og siger, jeg skal lige have nogle flasker. Og jeg glemmer det faktisk aldrig, fordi at du finder 3 flasker. Vi snakker ikke rigtig om nogen priser eller noget. Jeg tager dem med hjem, og Kim og jeg, vi åbner en flaske en onsdag aften. Vi popper op der, vi kører den bare ned. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Og så finder jeg så ud af, at da fakturen kommer, okay, det var så ikke lige den, vi skulle have taget den aften. Sådan onsdag aften. Men det er jo der, det er det uventede, som der ligesom... Du kan jo stadigvæk huske det jo, ikke? Havde man fået den sådan en stringent lørdag, hvor svigerforældrene var på besøg, og nu skal det bare være perfekt det hele, ikke? Så har man måske ikke husket den så meget som nu, når I fik den en onsdag. Jeg glemmer det aldrig, og det tror jeg heller ikke, Kim han har gjort. Altså det var, selve vinsmagning, det er den første sådan oplevelse, vi får på vin egentlig. Hvor du smagte noget, hvor du tænkte, okay, der er sgu noget om snakken, det kan bare, godt smage godt. Det er noget sprøjt, det der rødvin der. Det er opreklameret. Ja. Og så kan jeg da lige lov for, at så har man jo ikke stoppet siden, vel? Nej. Oh, wow, det er virkelig... så det er faktisk din skyld, Thomas. Tak. Jamen, jeg bliver virkelig sådan ydmygt glad for at vide det, fordi det jeg synes på... Jeg mener, at vi skal alle sammen dele ud af kærlighed og viden, og så skal vi lytte til de andre, det de har, ikke? Og hvis jeg når videre og skaber det her, og så er jeg glad for, at det var en onsdag aften, det vil jeg altså lige lov til at sige, fordi er der noget som oplevelser har svært ved at trives i. Dybest set kan vi jo sige, gode gamle Thor Nørretrand og så forskning i lykke. Lykke og kontrol er utrolig svært at kombinere. Og opleve på samme tid. Og vi har det evindelige problem, at når vi vil holde fester, så bliver vi nødt til at arrangere det i forvejen. Ja, det er noget, det er noget pis, faktisk. Vi kommer ikke udenom det. Altså, det er simpelthen et punkt 22, det er jo et paradoks, vi ikke kommer udenom. Men de der, hvor flasken netop er fritaget fra presset over, hvad den vi skal have på lørdag. Lige præcis. Hvor i stedet for, at den tager vi. Ikke? Den får jo fuld mulighed for at blæse afsted, uden at have forventningspresset. Og det er måske også det, der gør, at man husker den. Fordi at det netop ikke var den der lørdag aften, der var gæster, man skulle lige stå og fikse en masse ting, og her der sad vi bare og nød det her glas, og det var virkelig lækkert. Du kan ikke huske, hvad det var for en øl. Nej, det kan jeg ikke. Du kender garanteret. Det er lige før, du kan huske, hvad den kostede. Jamen, det var ikke billigt. Det var den ikke. Det var den ikke. Billig? Nej. Altså, det var billigt, hvis den næsten uanset hvad den kostede, ikke? Altså dengang, jeg tror, at prisen lå omkring 1200 for den her flaske. Okay. Og der kommer Kim og jeg og køber vin i Netto. Ikke? Sikkert en papvin, 3 liter, et eller andet, ikke? Lige tanker op. Hvor I har fået 3 liters for 1200. Så dengang, 30 liter. Og så kørte vi det samme på en aften, ikke? Wow. Og dengang, der var det alligevel mange penge. Ja, for helvede, det er det altså, det er det stadigvæk. Men det var virkelig mange penge, når man står og har små børn, og vi havde lige bygget hus og alt det her. Men det er den største oplevelse, jeg har fået på vinen. Wow. Og det er nok også, fordi det var den første. Men jeg har fået mange siden. Altså hver gang, at du disker op med en flaske, ikke, så tænker man bare, wow. Dem, der på et eller andet tidspunkt forhåbentlig får lov til at kigge med, bør nok lige vide, at fordi det kan godt komme til at lyde som om, at du virkelig bare hælder i. Men det er jo ikke sådan, at du er en regulær storforbruger på den måde, vel? Det er det faktisk ikke. Altså, det er vel det er ikke flaske vin om ugen, eller sådan et eller andet? Det er det ikke engang. Det er det ikke engang, nej. Det er det ikke. Det er, altså, jeg er kommet dertil, at når jeg så skal have en flaske, så skal den være lækker. Jeg vil ikke drikke noget, som ikke er lækkert. Så køber jeg noget vin, så vil jeg gerne betale for det, fordi at jeg ikke drikker mere, end jeg gør. Og der kan også godt nogle gange gå en måned, hvor jeg kun har måske fået en enkelt flaske, og så må den altså godt være god, når jeg åbner den. Men det er måske mere på det røde. Altså på boblerne, det er lidt mere let, og det kan man måske bedre lige åbne en onsdag aften, ikke? Det er fuldstændig vidunderligt. Det er fuldstændig vidunderligt. Altså, rødvinen, det vil jeg sige, det er ikke så tit. Når den så kommer frem, så skal den dele med være god.
boblerne, den skal også være god, ja, men det er måske mere en flaske om ugen. Ja, okay, Ja. godt. Ja. Ja. Jamen, altså, jeg vil også sige, altså, det er jo faktisk, altså, jeg fremhæver det hver gang, jeg holder en smagning med, og hvor der er champagne med, det er jo stort set hver gang, jeg holder en smagning, og så jeg får den næsten altid presset ind. Ja. Og jeg fremhæver det virkelig, det her med, at det faktisk det er jo målbart, at det er gunstigt for den menneskelige hukommelse at drikke champagne. Så, og det er jo bare det målbare, kan man sige. Alle sådan nogen som mig, som jo har elsket det og har drukket hektoliter af den der slags, ikke? Vi ved godt, at der er en helt særlig rus. Så det der med, at det er gunstigt for hukommelsen, det er bare, kan man sige, det er det, der er målbart i forhold til, at der sker noget særligt i champagne. Ja. Det er som helhed, det er jo der, det er mest tydeligt af vin og ånd. Ja, det er det bare. Sammen, ikke? Jo, det er det bare. Ja, helt sikkert. Altså det er så dejligt let. Ja. Og det synes jeg, det er rart, de her en fredag aften, man kommer hjem efter en god uge, ikke? Og det her at få det lette, det kan jeg godt lide. Ja. Jeg synes også, det er interessant, når man smager vin og forstår en lille smule om vin. Altså det håndværk, der er forbundet med at lave en god flaske vin. Altså det know-how, som der ligesom ligger bagved. De marker, der ligesom er vejret, vinden, folk, der plukker dem, folk, der sorterer dem, kældermesteren. Altså, der er jo så mange led, der kan gå fuldstændig galt. Ikke? Hvor træet bliver høstet, hvor lang tid det skal ligge, og hvordan en god bødker laver sit fad, hvis der overhovedet er fad i, og så videre. Og højden. Altså, det er jo fuldstændig. Og så er der selvfølgelig det aller vigtigste, og det synes jeg er noget af det, som sådan en flaske vin her, er jo et eksempel på, at den, som laver sådan noget her, har uanset om det vedkommende tænker over det eller ej, har en kunstnerisk aspiration. Ja. Det er et stykke kunstværk. Ja, det er det. Hvor der er det vigtigste er jo ligesom med en god kok. Det her er jo i princippet det sloweste slow food, vi overhovedet kommer ud i. Ikke? Ja. Og mange af principperne er egentlig det samme. Ja. Men du kommer ikke udenom, at du skal kunne smage. Det skal du kan ikke lave god vin, ligesom du ikke kan lave god mad, hvis du ikke kan smage. Nej. Det kan man ikke. Og der kan man sige, at vi er jo, hvor vi sidder i den her tidsalder, har vi jo, det her er for mig også en modreaktion på årtier, hvor vi har været ude i designervin, hvor man simpelthen, folk der står, og de kan måle sig fra den ene ende til den anden, og de er aldrig trænet i at smage på deres vin, og sige, hey, der er noget galt her, hvad gør vi ved det? De aner det ikke. Nej, det er jo også rigtig meget kan man sige, i den moderne vinproduktion, jeg sigter selvfølgelig til den oversøiske. Ja. Præcis. Og der kan man jo sige, Charlotte, altså man kan sige, at tal, som du arbejder med, det er jo meget faktabaseret. Men du har stadigvæk en sjette sans for ligesom at finde ind til kernen af, hvad er det folk ligesom, hvad er der galt i deres regnskab? Umiddelbart, sådan uden at have gjort det dybt, altså du kan se på det, og så ligesom sige, det er heroppe, vi skal kigge. Ja. Det er de her tal her. Det er nogle posteringer, som der er helt galt. Ja. Det er det, vi kigger på først. Prøv lige at sætte nogle ord på det, fordi jeg synes, der kan godt være nogle synergier her, som vi kan trække ind i det her med at tage sit håndværk seriøst. Ja. Men jeg tror, det er måden, jeg har lært det på. Igen, jeg har lært det efter den gamle skole. Altså det her med, i dag lærer man det på sådan en overfladisk måde. Man lærer måske at sige, men det er godt nok, og det er vedkræ, det er lille ø, og det er skidt med det. Altså tingene bliver meget sådan, at lidt laissez-faire i det. Okay. Og det er måske lidt det samme egentlig med vin, med de moderne vine. Hvor man kigger på de her med det gode håndværk. Jeg har lært det på den rigtige måde. Og der var det 0,01 øre i difference. Så er det ikke godt nok. Og det er sådan, jeg har lært det. Så jeg har lært det rigtigt. Og det gør også, at når man går ting igennem, og specielt når man har ansvaret for andres økonomi, hvad folk de gør med deres egen, det er jo en helt anden sag. Men når man har ansvaret for andres økonomi, så bliver man nødt til at sikre, at den her høje kvalitet, at den er til stede. Fordi ellers så vender den bare tilbage igen. Og det er jo lidt det samme her med vinene.
Altså de har jo også en forpligtelse for at levere den her høje kvalitet efter det gamle håndværk. Og det tror jeg, at det er bare en mangelvare generelt set i dag. At tingene, de bliver mere overfladiske. Det kan man kigge både i sociale medier, alle de her ting. Og det gælder også den måde, man arbejder på, den måde, man ser mennesker på. Det er egentlig hele vejen rundt. Jeg plejer altid, når vi har en ny kunde, der starter op, og der skal vi jo til igennem hele den her palette og se, hvordan ser tingene ud. Jamen det første er jo egentlig mennesket. Finde ud af, hvad er det for nogle mennesker, der står bag? Hvad er det, de laver? Hvad er de dedikeret omkring? Hvor er det, de er dygtige, og hvor er de skarpe? Ja. Og så er det jo der, man ligesom skal pejle sig ind. Hvor er det så, jeg skal lægge mig? Fordi deres passion er jo noget helt andet end min passion. Og det er egentlig der, jeg starter. Det er den her første dialog og finde ud af, hvem er mennesket? Ja. Og forstå de her mennesker, spørge ind til deres forretning, være nysgerrig omkring tingene. Og så er det ligesom, når man har den med sig, når man begynder at kigge det hele igennem, så falder brikkerne bare på plads. Wow. Så det er, altså det er også sådan lidt en videnskab på en eller anden måde. Yeah. Og et håndværk. Yeah. Absolut et håndværk. Det må man sige. Jeg føler mig rigtig hjemme i det, du siger lige her, hvor det begynder at blive noget, at du starter med mennesket, ikke? Ja, det gør jeg. Der er et eller andet, som siger, hvis noget, som enhver ikke kunne sætte sig hen og gøre, uanset hvor talknusende og hvad nazistisk rigid man end er, så er der et eller andet, du kan, som er sjældent. Ja. Og det, nu vil jeg selvfølgelig også gerne læse det ud af det, men det tænker jeg er, at der er en menneskelig, der er noget, som du besidder. Det er det, der er kunstneren i dig. I hvert fald noget af det, der er kunstneren i dig. Ja. Også fordi, jeg kan jo ikke præcis sige, hvad jeg gør. Altså, det kan jeg ikke. Jeg kigger bare, og det popper op. Men det er jo sjovt, ikke? Altså, at vi har det der, fordi jeg synes også, nu har jeg lavet film i ufattelig mange år. Ja. Og jeg synes, at jeg gætter mig sgu bare lidt frem. Men og det gør du ikke. Det gør jeg jo ikke. Men i mit eget univers, så synes jeg, for søren, hvad gør man lige det her? Ja. Men det sidder jo på ryggraden, og det er sådan en leg, man ligesom har med sig selv, hvor man ligesom man maler næsten billedet, imens man går igennem processen. Ikke? Ja, det gør man nemlig. Og det er lidt det samme her. Det er jo lidt ligesom at kigge på en maler, der laver et billede, fordi man starter jo et sted, og så udvikler det sig. Ja. Og det forgrener sig den ene vej og den anden vej, og Gud, og her var os, og det hænger jo sammen med det her over. Og til sidst er det her kunstværk egentlig færdigt og gennemgået. Ja. Og så ved man bare, så spiller det bare. Ja. Nu står det hele skarpt. Ja. Men jeg kan ikke sige præcis, hvad jeg gør, men jeg ved, det hænger sammen med måden, jeg har lært det på. Ja, det giver mening. Og det ved jeg. Altså de unge mennesker i dag, også dem jeg får ind, de har lært det på en anden måde. Ja. Men dem jeg lærer op, og det er meget sjovt, fordi jeg har nogen på kontoret, hvor jeg har lært dem alt fra A til Z, og der siger de andre, man kan godt se, hvem du har lært det af. Det er så spændende. Ja. Det er så spændende. Det der mesterlærer, ikke? Altså, som gør ikke nok med. Ja. Altså jeg har det samme med Anne, som altså hende jeg har købt vin der, ikke? Som vi har begge to arbejdet sammen med Henrik på Pennelene i sin tid. Og det er helt oplagt, at der er nogle ting, hvor vi bare selvfølgelig er det ikke kun defineret derfra. Nej. Men det er helt oplagt, at der er nogle ting, som vi, fordi vi har den fælles lærer, kan man sige, opdragelse. Lige præcis. Så er der noget, som går videre ud i, som flyder ud i alt det, vi gør, ikke? Det er der nemlig. Og det er spændende. Og det er den, ikke? Altså så det kommer helt fra starten, måden jeg har lært det på. Ja. Og det er jeg ret overbevist om, for jeg kan se, dem jeg selv lærer op, kontra dem jeg får ind, alle er dygtige, det er ikke nær det. Selvfølgelig. Men det er sådan, at de andre på kontoret siger, ja, man kan godt se, det er Charlotte, der har lært dig det. Og det er sjovt, ikke også? No. Og det er jo lidt ligesom, når man åbner de her vine, eller dem, der kommer fra det samme, hvor man siger, ja, det kommer fra det her vine. Navnlig på Bourgogne, som jeg også virkelig koncentreret mig rigtig, rigtig meget om. Der må vi jo så lige sige, at vi skal nok få en Bourgogne på et tidspunkt. Det lover vi, ikke? Og der altså, men ikke slet ikke kun Bourgogne, men der er det helt oplagt noget af det, som undrer mig, som begyndte virkelig at få smagt meget,
Altså, jeg kunne egentlig godt smage, hvem der havde lavet det. Helt præcis, hvad det var. Ja. Måske så skulle jeg til at sådan, men det, altså, hvor stort er det? Er det kommunal, eller er det generique, eller er det oppe på en Grand Cru, eller hvad? Ja. Altså, det, ikke? Så begynder så prøver man, så kommer det lidt mere igen, hvilken overgang er det. Ja. Men jeg var ikke i tvivl om, det var Domaine Mere Commercier, for eksempel. Nej. Eller Armand Rousseau. Det er en helt bestemt stil, som går igennem, og som siger, okay, det er i hvert fald vedkommende, ham eller hende, der har lavet det her, ikke? Yes. Og det er det, der går igen, fordi jeg kan se, når vi starter jo altid, når vi får en kunde ind, starter vi med en oprydning. Ja. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi dokumenterer alt, hvad vi laver af rettelser. Ja. Så vi har noget, der kan vise kunden, også hvis de er tilbage til en revisor, eller hvad de nu skal. Og der kan jeg godt se, at vi har nogle investorer, vi hjælper, hvor de kan godt se, når det kommer fra os. Ja. Fordi det er detaljerne. Jeg synes næsten, du skal lige fortælle den der historie. Vi skal ikke udlevere nogen. Nej. Men det var noget med nogle... Det må du godt lige fortælle, hvis du kan fortælle den sådan lidt overordnet. Det kan jeg godt. Vi startede en mindre webshop. Og det kom så ind, vi skulle egentlig bare overtage først i 4., tror jeg det var. Alt er ryddet op. Alt står snorlige. Der har været nogle dygtige folk på. Og det er vi selvfølgelig glade for. Så skal vi jo ikke starte oprydningen igen. Men vi gør det jo altid alligevel. Vi starter jo lige forfra. Man fejrer jo altid. Altså man skal jo lige sørge for, at gulvet er rent, ikke? Og det må jeg godt nok sige. Jeg tror faktisk aldrig, at jeg sådan lige har oplevet noget lignende. Jeg tror, det tog os 3 måneder at rydde op i det her selskab. Og det er væltet frem. Og hver gang vi så spørger den tidlige partner, om det ikke går nok bare afstemt, jo, men der var også differencer. Jamen, så er det jo ikke afstemt. Det er sådan set man er i hvert fald ikke kommet færdig. Nej. Og kunden havde faktisk betalt 60.000 for hele oprydningen. Og da vi kommer på, bruger vi så 3 måneder for at rydde yderligere op i det, før det står skarpt. Ja. Men det er ikke noget atypisk. Det er faktisk sådan, det er hver gang, vi kommer ind. Ja. Vi har lige haft en sag, hvor vi havde 20 sider med rettelser. Og det er faktisk ikke en kæmpe webshop. Altså det er egentlig sådan, at man tænker, okay, altså det er jo 80%, der er forkert. Og det er skræmmende. Og de faste partner, vi har, hvor vi gennemgår kvalitet, inden de laver investeringer, de kan godt se, når vi har gennemgået tingene. Ja. Og de er ikke bange for at skrive under på en aftale, hvis vi har gennemgået det. Og det er den her kvalitet, det er det her måden, vi gennemgår tingene på. Jeg tror faktisk det her, hvis man sammenligner lidt med vinen, de går også i detaljerne. Altså det er jo enormt vigtigt. Ja, det er helt sindssygt. Men det er det folk, de mangler i dag. Ja. Folk, de går ikke i detaljen, de tænker, det var 2500 i difference, og så kommer det så 20 gange, så er det jo et stort beløb. Og det er der, hvor vi er fuldstændig anderledes. Men vi er det der med at have både respekt, men også den her passion for ens virke, altså uanset om man er, han er sagt rengøringskone, eller man er bogholder, man er tømrer, eller man er, hvad man nu er, så har man en forpligtelse til at yde sit bedste, ikke? Altså inden for de rammer, der nu er, altså have en stolthed i det, man laver. Og det kan godt virke som om, at folk er hurtige til at springe fra i dag, fordi det enten bliver for svært, eller for hårdt, eller det var ikke sådan, det så ud på TikTok, eller sådan ting, ikke? Det er meget mere komplekst. Jeg tror egentlig, det handler om flere ting. Ja. Fordi det kan jeg i hvert fald se, når jeg starter, fordi det er jo hårdt arbejde at gå igennem sådan en virksomhed, også de store webshops. Ja. Altså, den case, vi lige har haft, der har vi været på 3 mand i en hel arbejdsuge for at rydde op. Ja. Og det er mange timer. Ja. Og mange, de går død i transaktionsmængden. De går død i, at der er så mange bilag, at så er det spændende til et vist punkt, og så blegner det. Hvor jeg er drevet af resultatet, det her med at nå til mål, og vide, at jeg har været det hele igennem, at der er ikke noget, gå det bare igennem, jeg har været der, der er ikke noget at komme efter. Så for mig, der er det passion omkring det, jeg afleverer, at det er, jeg ved, at de kan ikke finde noget, uanset hvor meget de leder, så det er i orden, det jeg har leveret. Hvor det er mange, de opgiver på vejen, fordi de begynder at kede sig i det. Det gør jeg ikke. Jeg kommer ikke til at kede mig i det, for jeg er dreven af resultatet, jeg når jeg er færdig.
at det er et godt kvalitet over for kunden. Så det er jo passion i bund og grund. Det er det jo også med vinen, ikke? For hvis de ikke gik i detaljen med vinen, så er det jo heller ikke så god en flaske. Nej, det er helt klart. Det er ikke liv eller død, det er liv og død. Ja, det er det nemlig. Det her drejer sig om, ikke? Ja. Det er vigtigt på et plan, der er svært at forklare. Det er det nemlig. Men altså, jeg siger ikke, at I ikke har ret. Men jeg siger, men jeg genkender, jeg tror ikke, jeg er nok ude. Jeg oplever jo egentlig oftere det her med, at folk netop på en eller anden måde kanaliserer deres værdighed og deres integritet ned i det, de gør. Ja. Uanset hvad det er. Og det kan jo på første møde være fuldstændig, helt ekstremt irriterende. Ja. Ikke? Ja, slap sig af. Det er bare... Og nu skal jeg... Men sådan er det jo for os alle sammen. Ja. Alt det, alle de andre laver, det kan ikke være lige så komplekst som det, jeg laver. Det er virkelig ikke, altså. Du ved. Og så skal man og så kommer det her med at forklare skraldespand, eller løfte tømme en palle, eller hvad det nu ellers er. Slap nu af, ikke? Eller sidde i kassen i Netto. Det kan også være en kunstart. Det kan det absolut. Helt ærligt. Vi kan alle sammen huske den, som, hvor de havde noget ekstra. Ja. Det kan man nemlig. Altså. Og så er det lige meget, hvilken funktion man har. Ja. Det der med at komme ned i Netto til en eller anden, der har det der ekstra overskud. Ja. Det er jo fantastisk. Ja. Man bliver virkelig bare glad i låget, når man har været inde ved hende der bare smiler, har overskud og har en rigtig dejlig dag. Og når du skal have tomater i dag, ikke? Altså der, hvor man bliver helt overrasket, eller den der bare sidder helt... og det, rigtig sur. Jeg synes ofte, at jeg støder på den der heroiske tilgang i det enkelte menneske. Ja, for at skabe noget mening i, okay, jeg sidder her, men jeg skal have det bedste ud af det. Ja. Det er helt stensikkert. Jeg ser også det modsatte, hvor der på en eller anden måde bliver livet tampet ud af den her stakkels. Men jeg tror også, det er, hvordan man tilgår livet, ikke? Altså, jeg er nysgerrig anlagt. Meget nysgerrig, og måske lidt for meget til min kone og sådan ting, men jeg elsker at snakke med folk. Ja, altså uanset hvor jeg møder dem henne, jamen altså, der er jo ikke noget bedre end at stavnsbinde 2 folk i fly over Atlanten, vel? Altså, det er helt perfekt. Vi skal være her mange timer nu. De kan også gå på toilettet. De kan gå på toilettet. Den er god. De kan ikke stikke af. Og de tager høretelefoner på igen. Ja, den er god. Men jeg er nysgerrig, fordi at folk har jo altid noget at byde ind med, også selvom de ikke selv tror det. Ja. Og det der med at sætte sig i et andet menneskes sted, og så ligesom lytte efter, hvad de siger, hvad er det ligesom. Og så kan det være, at man sidder ind, hvor han brokker sig hele vejen, eller hun brokker sig, eller et eller andet. Jamen så vær nysgerrig til, hvad der glemmer. Er det bukserne, der trammer, eller er det skjorten, eller hvad er det? Er det noget andet? Livet. Livet, ikke? Og det er jo det der med, at hvis man kan få løst noget op, så går alle derfra med et eller andet helt enig. I posen, ikke? Altså. Jeg er så enig. Og det er jo nok nu går det lige op for mig, at jeg har siddet og snakket om kunst og kunstværker og sådan noget, men dybest set, så jeg snakker ikke om den kuraterede kunst, der hænger på museet. Nej. Det gør jeg også. Ja. Det er ikke for at pludselig at forklare det. Nej. Men jeg snakker om den der, som alle mennesker, vi er alle sammen kunstnere på en måde, og vi er så dybt nedsænket i vores eget liv, at vi slet ikke kan se, hvor usædvanlige vi hver især er, ikke? Men jeg tror også, at det handler meget om det her, hvis vi nu bare kigger på håndværkerfaget. Altså, hvor mange er der tilbage i håndværkerfaget? Og det er jo egentlig det samme, som jeg gør, som du gør, og som du gør. Det er et håndværk. Og dem er der ikke mange tilbage af, hvor tingene er blevet mere, lidt mere sådan, hvor vi graver os helt ned førhen i detaljerne, blev virkelig, virkelig dygtige, gik i mesterlære og alle de her ting. Det gør man ikke længere. Det jeg ser, når folk de starter inde ved mig, det er, når de ser, hvad de kan få lov at lære, når de ser, hvad jeg kan, så bliver de, wow, det vil jeg også.
Og det er jo et spørgsmål om, at folk, de ved ikke bedre. De gør faktisk deres allerbedste hver evig eneste dag, men de ved ikke hvordan, for der er ingen, der har lært dem det. Og vi har haft nogle lærermester, der har vist os vejen, og hvordan er det, man gør tingene rigtigt. Men det har ungdommen ikke på samme måde i dag. Det er sgu nok rigtigt. Og det er faktisk lidt sørgeligt. Ja. Fordi det kan jeg se på de her piger, altså det er sådan noget, nøj, må vi ikke bare komme over til og vise mig, og de suger ud af mig, fordi de vil bare så gerne lære. Så det er ikke fordi de ikke vil det, men de har ikke lært det. Der har ikke været nogen, der har vist dem vejen. De skal spørge, de ved ikke, altså... Eller hvad skal man spørge om? Ja, lige nøjagtigt. Og hvis man ikke kender spørgsmålet, så kan man jo ikke google det. Det kan man ikke. Hvis man ikke ved, at muligheden er der, så leder man ikke efter det. Nej. Og det er måske nok der, den store forbrydelse, dybest set er, ikke? Og sætte spørgsmålstegn, ligesom du siger med nysgerrighed, altså sætte spørgsmålstegn ved de ting, man gør egentlig. Ja. Altså, vi ved jo godt, at der er ting, vi ikke ved. Ja. Og derfor er vi jo stadigvæk nysgerrige om at få stillet spørgsmål. Præcis. Sådan at vi kan søge efter et svar. Ikke? Altså. Men vi sidder også og har et eller andet ude ved den yderste grænse, som vi ikke ved. Som vi ikke ved, vi skal lede efter. Det er jo der, det enkelte menneske sidder. Hvor er den gang? Hvor langt skal man op før? Og man tror egentlig, man ved det hele. Eller nok til at stille de spørgsmål, der er. Men det er jo sådan, når man støder på et eller andet, som siger, Gud, fri mig vel. Fuck, det er spændende, det her. Det er jo den gnist, som jeg er stensikker på, hver eneste sjæl. Og den har mennesker. Ja, det har de. Mennesker har det. Det har de nemlig. Vi er født med den. Vi har lyst til at excellere. Jeg havde en medarbejder, der sagde til mig på et tidspunkt, må jeg ikke bare sidde her og kigge på, hvad du laver hele aftenen? Jeg vil bare så gerne se, hvordan du gør det. Altså, må jeg godt det? Så, det må du da godt, men altså lidt kedeligt, lidt sygt-agtigt, ikke? Men hun ville bare så gerne se, hvad fanden er det, du gør? Jeg vil lære det, jeg vil vide det. Og det er jo ikke altid, man selv kan sætte ordene på, hvad det er, man lige gør. For man gør det bare. For du er også nedsænket i den, du er. Du kan slet ikke se ud over, at det er det, du har været hele tiden. Det er jo sådan, jeg altid er. Altså, jeg har ikke forandret mig overhovedet. Men det er jo også det der med, at hvis jeg har en ung knæk med ude, eller et eller andet, ikke? Hvad er det lige, du gør? Og så skal man til at forklare, hvad er det lige, man gør? Og så er det jo tilbage til skolebøgerne og så ligesom forklare, jamen, der er noget, hvor vi ligesom kigger på lyset, hvor reflekterer det hen, hvor er lyden henne, hvad skal vi sørge for, at der ikke er lige er i rummet, og sådan, altså alle sådan nogle små bitte ting, som det er bare helt naturligt. Og det ser jo legende let ud, og det gør det jo også, det jeg gør. Når man ikke ved det. Kommer ikke aldrig ud for, at I sådan til, okay, nu tager den lige helt forbundet, men så er der en eller anden fuldstændig basalt grundlæggende, som man kommer til at springe over. Fordi det er for grundlæggende til, at man husker det. Altså virkelig, altså altså grunden til, at jeg skyller glas, er jo netop det her med, at det er jo for at vække, at det som vi er, det der mest af bliver vi blinde overfor. Lige præcis, så det gør man. Vi bliver blinde overfor, hvor underligt vi selv er, og hvad det er, vi selv besidder. Ikke? Så det kræver den der, igen kontrasten. Ikke? Det gør det. Nu kommer det hele til at hænge sammen, ikke? Men altså igen sorg og glæde og så videre. Ikke? Syren og sødmen og alt det der. Ikke? At det er på baggrund af noget, som vi ikke kender til, at vi egentlig ser os selv. Altså vi tager en gang imellem, når tingene bliver komplekse, så laver vi teskitser. Og det er ikke sikkert, alle ved, hvad det er. Men det er helt basic. Man lærer på handelsskolen. Det er debit-kredit. Man laver lige en teskitse. Debit-kredit. Her har vi kassen. Er det ud eller ind? Ikke? Og hvor skal den så være? Og det, når det bliver sådan rigtig komplekst, så bruger jeg faktisk stadigvæk den på arbejdet. Fordi jeg ved, jeg kan se de der små pærer, der bare popper op over det hele. Det giver mening. Når man begynder at vise det visuelt til folk, så begynder de at forstå det. Og så er vi helt tilbage på, som jeg siger, indskolingsniveau. Altså, og det er vi. Fordi det er det, man ikke må glemme. For det er jo det, der er hele grundkernen i det hele. Og det gør man en gang imellem. Jamen, for fanden, jeg kommer der. Altså, så er der en, der siger, Riesling, hvor ligger det? Undskyld, det er en drue. Nu skal du høre. Altså, kommer til at springe for langt op i
Og det er fordi, det er indforstået. Det er bare, det ved vi ikke. Det er jo også derfor, at franskmænd så tit virker arrogante over for os, når de kommer ned. Det er fordi, de tænker slet ikke over, at der er nogen, der ikke ved det, de gør. Helt grundlæggende. Altså, hvad fanden, om det er Pinot... Ja, selvfølgelig er Pinot Noir, det er en Bourgogne. Så, og det er sjovt. Ja, det er altså de kulturforskellene. Ja, det må man sige. Men det var en god snak, vi havde her. Det må man sige. Utroligt, og tusind tak, fordi vi måtte kigge forbi. Ja. Jeg tror ikke, det bliver sidste gang. I kommer bare. Det er jo alt for hyggeligt, det her. Men i hvert fald, så vil vi takke af for nu, Maja Thomas. Ja. Og sige tusind tak for den her gang. Jeg håber, I fik noget ud af det. Følg med næste gang. Hvem det bliver, det får I at se. Men en ting, vi kan love, det er, at der kommer vin i glasset. Om det bliver hvid, om det bliver rød, eller om det bliver champagne. Det må vi se på. Eller rosé. Ja. Det må vi se på. Men hold jer munter derude. Vi snakkes ved. Hej.